Beskrivelsen, hvis I kunne tænke jer at tjekke det ud. Og vi har filmet den her sketch på Teknisk Museum i Helsingør, så hvis I kunne tænke jer at se det her passagerfly, et gammelt SAS-fly, så tag op og tjek det ud. Tusind tak fordi I så med. Hej!